lige fortælle en lille historie om Vorbasse Mark. Det er 20-25 år siden i Vorbasse Mark. Så er vi drukken alt, hvad vi kunne i øltilsen. Så skulle vi op til en kammerat op i selve Vorbasse bil. Så gik jeg hen ad fortovet. Så faldt jeg ud foran en bil der, så blev jeg kørt over. Bare lige ned over brystkassen. Så røg jeg på sygehus, grænsesygehus her en anden dag. Så var det slut med Vorbasse Mark den aften for mig. Så skulle jeg ligge fast, men det eneste jeg fejlede, det var bare, at jeg er fuld syg. Det var fejl, skulle jeg. Du kan se verdens allerbedste TV. Verdens allerbedste TV. I verdens bedste TV-program. Det er Svend E. Han fortæller anekdoter. Ole spiller uden noter. Hør med nu her endnu en gang. Og jeg i 1981, så sejlede med en olietanker der. Så var vi en 5-6 af unge mennesker, der arbejdede på dækket som matroser. Så var vi en drukken helt fuld gas ned i sådan en messe der. Så var den matrosen af sådan en fin psyko-ur der. Så han satte pral af, at han kunne kaste ind i skottet, det kunne han tåle at holde til. Så var det var ikke kor, det var vinduer, der var åbent her. Så ramte han lige ved vindueskarmen der med den fine ur der. Så det sugede ligesom, han var ude i vandet der. Så var der vindt i 10 minutter, så var der en motormand, han snubbede lige med før der og gemte den. Så sagde han, at han havde en ur med til, den kunne han købe for 1000 kroner. Så købte han hans egen ur der, og han fik aldrig penge tilbage, han fandt aldrig ud af, at det var hans egen ur, han havde købt. Og helvede de grine, det var bare rigtig sjovt, det gør det. Det er Svend E. Han fortæller anekdoter. Ole bruger sine poter. Hør med nu her endnu en gang. Ja, i 1992 startede vi nede i Oldenburg, nede i Vesttyskland, til Per Aarsler. Vi gravede en stor gaslægning nede. Så var der en ung mand, der pralte af, at han kunne drikke sig meget og frække og drille andre, og vi var fuld og faldet i søvn. Der. Så en aften, da vi købte en flaske af strorum der, med varmt vand og sukkerhældet i, så drak vi om, sagde nemlig så fuld. Så måtte vi slæve om i seng der. Så trak vi i bukser om og smurte hans pæk ind i barberskum og det hele. Og så tog en masse billeder af der. Så er der nogle tyske kollegaer, der lige lånte de der billeder med hjem til deres kone. De sagde, at det var den rigtig fin fotograf, det er den det her. Det var mig, der tager de billeder der. Så var han færdig med at drikke sammen med os. Der. Det var slut. Der. Jeg turde ikke mere. Ja, det var sgu sjovt. Der. Fantastisk.